Vi vil gerne være en virksomhed, som danskerne kender. Vi vil gerne lave fødevarer, som gør det sunde valg nemt. Jeg mener, det er lige så vigtigt at give folk økologi på snack og geder og gartnerier og landbrugsvirksomheder burde komme noget mere ud af traktoren. Jamen, Danfood, det startede i februar 2010. På baggrund af, at jeg havde nogle idéer omkring snackprodukter, som jeg sendte ind til Dansk Supermarked, som viste sig at være interesseret i at se på det. Så holdt vi et møde, og under det møde blev vi enige om at sætte vores små orangerødder i gang. Vi vil rigtig gerne lave en masse forskellige snackvarer, som er sunde. Vi har et motto, der hedder at gøre det sunde valg nemt, og i virkeligheden, så kan det være hvad som helst. Det er også derfor, vi hedder Danfood og ikke Grenå Frugt og Grønt. Men vi vil gerne lave fødevarer, som gør det sunde valg nemt. Lige nu er vi startet med grøntsagerne, og der vil vi være i lang tid nu, forudser jeg. Men i virkeligheden så er vi ikke låst ved at sige, at det kun er grøntsager. Vi har jo en målsætning om, at i Danmark der vil vi meget, meget gerne binde os tæt op af Dansk Supermarked, fordi det mener vi er den rigtige samarbejdspartner, og vi mener, at vi på det danske marked kan løfte os rigtig langt sammen med dem. Men vi arbejder allerede på eksport, er i gang i Sverige og Tyskland og Holland, hvor vi er begyndt at sende en lille smule til Tyskland, har gode kontakter alle steder, og vi vil gerne i løbet af en 4-5 år have, at 80% af omsætningen ligger i eksport. Altså jeg mener ikke, at økologi behøves at være store, overmodne rodfrugter med jord på, som skal skæres i en halv time, før det er økologi. Jeg mener, det er lige så vigtigt at give folk økologi på snack og give folk økologi på convenience. Altså jeg har jo lige fra starten af, da vi startede her, har vi jo lagt et meget højt kvalitetsniveau, og vi har altid leveret top kvalitet. Dansk Supermarked har kaldt det verdensklasse. Det er vi meget stolte af. Så vi lægger rigtig meget vægt på, at ligegyldigt, hvordan gulerødderne ser ud, når vi får dem ind her, så er det den samme høje kvalitet, der kommer ud af fabrikken. Jeg har ikke landbrugsbaggrund, og for mig at se, skal en hvilken som helst virksomhed, ligegyldigt om man laver grøntsager eller fjernsyn, så skal den gribes professionelt an. Og det har vi i Danfood forsøgt at gøre. I hvert fald ledere af gartnerier og landbrugsvirksomheder burde komme noget mere ud af traktoren og ligesom få en større horisont. Tag ud i Europa og kig på, hvad er der af muligheder. Tag ud og få noget inspiration, så man ikke kun sidder hjemme i sin egen virksomhed og søger inspiration i sig selv. Vi har haft fire møder, hvor vi i virkeligheden har diskuteret vidt og bredt omkring virksomheden. Og det har været en stor hjælp på den måde, at det har været med til at få vendt nogle idéer. Det har været med til at få vendt nogle opstartsproblemer også, hvor jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af at diskutere tingene med nogen, som havde et helt andet syn på tingene, og som samtidig også havde en stor erfaring inden for branchen. Så nogle af de problemstillinger, vi har stået over for, dem har jeg fået hjælp til at løse. Så det har været en stor hjælp.